Det er godt lige at sige hej til farmor. Hej. Farmor. Tæt lidt tættere sammen. Hvad laver I? Ud og kælke. Hvorhenne? Hvad? Nej. Vi er ude og kælke i... Hvorhenne er det? Omkring? Omkring der, hvor Camilla bor. Ja. Er det hyggeligt? Ja. Nå. Det er dejligt vejr, ikke? Ja, og hunden er med. Ja. Hvad laver mor? Oh, det må jeg ikke sige. Det er en hemmelighed. Det er jo ved at være jul, ikke? Ja, det er godt. Jeg har jo set far morgen. Ja. Ja. Nå, ha' en god dag ellers. Ja, det er godt. Far, ikke? Det ligger du ikke ind på YouTube. Ej, ej. Far, det ligger du ikke ind på YouTube. Far.